Det var tidlig morgen i akvariet. Solen var netop blevet tændt, og guldfisken Gert svømmede småstresset rundt og ventede på, at morgenmaden ville blive serveret. Og som altid svømmede Gyda nervøst bagefter. Gert var i dårlig humør. Hvor bliver den morgenmad af? Jeg kunne æde en hel marinebiolog med blybælte, finner og maske. Da de svømmede forbi vraget, kiggede Gyda forsigtigt ind. Men Susie var endnu ikke stået op. Og jeg vil æde mine gætter på, at Susie får mad før os. Ja, det gør hun jo altid. Det er lige, hvad hun gør, den sure sugemalle. Men nu kan det være nok. Hvis hun får mad før os, så æder jeg sgu hendes ernæringspille. Jamen, hun bliver jo stik tosset. Gert, pas på. Hun er ved at vågne. Ja, jeg blev vækket af jeres brok. Gert skyndte sig lidt væk fra Susie. Hvad for noget brok? Ja, du vil jo stjæle min mad. Det har jeg aldrig sagt. Det har du da lige sagt, din gubi. Du skal ikke kalde mig for Gubbi, din bundskraber. Se, nu kommer der mad. Susies ernæringspille dalede langsomt ned og lagde sig på bunden. Nå, jeg vidste det. Nu kan det være nok. Du holder fingrene fra min mad. Jeg skal lære dig at klappe gælder. Hvor er den? Nå, der. Hvor I får den ledes i klide. Så kan du lære det, din gnavende grovæder. Jeg har en forfærdelig smag i munden. Jeg må have luft. Gert, din vandskabning. Nu klapper du gælderne i. Hvor er min mad? Der. Og mens Gert skyllede sin mund med luft, og Susie lå på bunden og nød sin ernæringspille, mumlede Gyda opgivende. Ja, sådan går det jo hver eneste morgen.